I dag er vi i gang med æbleting. Ja, det er vi. Ja, vi har ikke skabt nogen ting på det æble. Jeg skal faktisk lige over og hente noget kryds, så vi kan få noget tys. Ej, for helvede, hvor jeg mister meget liv. Det er helt vildt, jeg skal have noget med sæk. Ej, det er sgu det. Gamle også vil være lidt træls. Ja. Jeg er ikke mærkeligt, at jeg så spiller på 1,4,5, men det er faktisk 1,4,6 vi er i. Ej, havde du ikke downloadet det nye? Nej, jeg har installeret det gamle. Nederen. Derfor er det så mærkeligt ud, mig. Jeg tror, det er virkelig, jeg skal ud på det lille skur. Jeg går lige lidt væk. Det er hvad? Ja, det er også. Skal vi bare lige slutte udsendelsen? Jo. Er der ikke slut? Pause. Ja. Vi kommer igen lige om lidt. Hej, så er vi i gang igen. Ja, jeg har lige været ude at skyde af, og Frederik og sad og spillet guitar. Hvad? Nu er du brækt mig. Ja, jeg har sgu faktisk noget nyttigt. Skide. Det er da nyttigt. Nå, jeg har lige skrevet kode. Det er noget. Har jeg noget? Jeg har ikke noget med. Au. Oh yeah. My fandt jern. Dejligt bort. Et sted som ingen ved. Ej, jeg synes jeg ved hvor jeg er. Det er sikker. Ja. Ej, jeg ved bare hvor. Fuck, jeg kan se en flyver. Nej! Nej, jeg så hvor du løb her. Det så jeg også godt. Jeg er jo ikke dum. Det var lige også, hvad jeg laver. Jeg har været. Ved du hvor jeg er? Der fik jeg også en blød. Det er jo kanon. Det er vigtigt at holde øje med dig. Okay, nu skal det. Vil du komme med over hjælp? Nice, jeg har også X-ray! Fuck, creeperen har opdaget mig. Motherfucking god! Ja, det sprang. Sådan. Jamen, det var godt, den sprang. Hej. Nå, det er Hej. jeg er hernede. I know. I am the sea and I know it. Sådan der. Hvad fanden fandt du? Men det. Kan du ikke lige komme ned der? Bare lige nu. Nej, det er her, hvor jeg... Står der. Det ved jeg godt. Også lige herovre, der er også her. Jeg graver din vej også. Ja, nu skal du bare gå til siden her. Der er også her. Nej. Jo. Nej, nu skal jeg bruge det. Og så meget synes jeg heller ikke X-Ray. Men jeg vil da bare kunne overleve, hvis der er mange X-Ray. Du har ikke noget. Jeg har en bucket server, så... Ved du hvad, jeg føler, at man skal sådan trang til at skide. Ikke. Jo. Så kan husk. Så sidder jeg bare og fortæller folk, hvad vi kan lave. Ja, jeg må lige over, jeg skal få det. Så gå lige ud af Minecraft, sorry. Vi kommer fra en aftale. Den væk før den tager på. Husk at tage nøglen med. Husk at tage nøglen med. Ja, så er det jo kun også. My god. Og den er i vand. Det kan jeg se, jeg skal stå op. Det der også. Vi kan se lidt af det der. Det synes jeg måske bedre. Det gør ret så meget. Det er jeg skal snart til mig. Det er så dejligt. Eba. Jeg får lige godt nogle levels.
Måske en diamant. Så jeg kan få en diamant. Det vil være dejligt. Nå, der er ikke noget diamond. Diamond. Undskyld, jeg er så mærkelig. Ja, mærkelig. Ej, jeg må nå videre. Derfor er jeg det. Ja, må jeg have haft det. Oh shit. No. Jeg fandt diamond. Ej, hvor er det pudsigt. Jeg kan finde så hurtigt diamond som mig. Jeg tror altså, der er noget fint over mig. Ej, jeg fik kun 8 diamonds. Det er jeg også glad for. 8 diamonds. Hvad skal vi få det her til mig, Frederik? Jeg synes bare, jeg får diamonds hver, og han får et diamonds hver. Det er 5. Og så kan han få en diamantskov. Og så får jeg også lige diamond et eller andet. Jeg har 8 diamonds. Og jeg skal bruge 5. Og han får 1. Og 2 tilbage. Fucking lort, det skal lidt. Hvad fanden foregår der her? Ja. La. Jeg ved sgu nok det her. Jeg ved sgu ikke. Jeg har også forstået det. Det kan ikke mene det der, men okay. Jeg tror det er det. Det gør jeg ikke. Det er sgu sjovt. Diamond. Nej, jeg skal også bruge noget. Det var ikke lige så komme her lige til. Det var ikke lige set. Det havde I bare ikke lige set. Hvor fandt diamond, mens jeg var der, snakker? Jeg har 8 diamonds, jeg har fordelt det sådan, så du får 1 diamond, og jeg får 7. Sådan har jeg fordelt det. Og jeg ønsker. Lige der på min blå mærke, mand. Ja, det var din egen skyld. Det var dig, der begyndte at slå. Vi skal altså have det ikke ordentligt. 4 til hver? Hvad? 4 til hver? Ej, jeg synes faktisk, det er lidt for dårligt for det. Du får 7, jeg får. Okay, jeg vil lægge dem i chesten. Der er ikke nogen chest. Fuck, det gokker. Det gokker. Det gokker. Det fucking gokker mig. Nå, jeg skaffer også mit guldvånd. Hvad fanden hørte du, jeg havde fået diamond? Snakker jeg lidt højt? Nej. Du kan høre det med låsdøren. Ja. Det er ikke fordi du råbte diamond! Yes, diamond! Hvad fanden er det, du står derovre? Jeg står og hugger træ. Nej, det kan jeg godt se. Hvor fanden er du henne? Jeg kan bare gå meget hurtigt. Vi burde altså lige lave en dør. Jeg synes, vi burde lave en ovn. Jeg har
Har du lavet nogen? Nej. Jeg skulle ikke gøre det. Hvad siger du, der ikke var? Chestermore. Hvad fanden har du sat det? Hvad fanden er det, jeg står og laver? Jeg skal have mange ovne. Så ved skal vi ikke have... Jeg skal bare sætte den der. Lad os bare sætte den der. Jeg kan lige fortælle mig på det. Hvad? Du har noget blå ud til mig. Ej, det var smidt. Og jeg kunne faktisk nødt at skabe den der episode, men det er jo ikke. Jeg skal have noget flint. 3 til. Nu kan vi sagtens lave sådan en urte. De der... Nu lægger du lige en ovn. Ikke nu. Nej, jeg sætter jo nogen op nu. Det er når jeg har 7 iron. Og jeg har 17. Og guld. Det har jeg faktisk også. Ja, du har ikke noget her. Bare ikke at lade. Du har bare ikke noget mad. Nej, jeg dumme bare. Ja, kun 1. Og 5. Godt nok. Hvorfor har jeg en af mine på engelsk? Fordi det burde jeg også have. Hvad for en engelsk er det, man plejer den på? Er det ikke det? Nej, US. Det er US. English USA. Skal vi ikke hjælpe omkring det? Hvad er jeg sulten? Så åbn den op for det. Du kan bare have spist noget til aften. Det tror jeg også. Jeg åd 2 bøffer. Bøffer? Ja, det der køling ekspert. Jeg skal bare lave 2 diamond-hakker til os, ikke også? Ja. Godt. Så er der 2 diamonds tilbage, og så laver vi lige 2. Diamond. Nej, skulle vi ikke hellere bruge den på en på en af de der opgraderingsting? Jo. Hvad skal vi da bruge det? Så får du en jernhakke, fordi vi skal noget at hente noget. Det er fandme god til at få det på. Det er nat. Nej. No. Nej! Så dog! Ja, det var måske en del. Ja, jeg... Så langt fra. Nej! Du er stadig, hva'? Ja. Nå, vi skulle faktisk også have slut video. Ja. Hej.